I sidste uge blev Barfitness inviteret hjem til Jakub, a.k.a. Grizzly. Jeg pakkede mine ting og tog afsted. Jakub er efterhånden blevet ret kendt her i Odense, så derfor var vi meget opmærksom på, og folk de fulgte efter os. De her, de prøvede at fange os i deres kanoer. Hvis man kender Odense, så ved man også godt, hvor vi er hen her. Det var 23 grader den her dag, altså rigtig varmt, men Rimor var super begejstret for at se os. Jakub havde sørget for noget at drikke, og de her billeder kunne vi genkende fra hans TikTok. Her snakker vi om nogle vigtige ting, og Jakub fortæller her, at han engang selv har deltaget i Tour de France. Han vandt dog ikke. Nå, vi skulle selvfølgelig ud og filme noget content, men Jakub havde desværre glemt sine briller, og han kunne heller ikke gribe dem. Jeg er en god ven og siger lige til gutterne, at vi nok lige skal flyve os ind i skyggen. Altså, var rigtig varmt den her dag. God sommerferie.